Hej, så er jeg tilbage igen i episode 4, må det være efterhånden. Jeg er lige blevet nødt til at skippe en hel del kamp, fordi jeg er en af mærkelige grunde ikke har været i startopstillingen selv i nogle af de små lortekampe, som man burde have været i, kan man sige. Så jeg tror måske også, det har noget med at gøre, at vi nu ligger 14 point. Eller ja, 14 point. Vi har spillet 14 kampe, vi ligger 7 point foran Borussia Dortmund på andenpladsen, så... Så vi har et lille gap, så vi godt tåler måske tage en kamp, hvis jeg går ind og fejler, så... Nu er i hvert fald i startopstillingen for en gang skyld, så ja... Lad os da prøve at se, hvordan det går. Der er ikke andet for i hvert fald, end at ja, se hvordan det går. Okay, seriøst, hvis der er nogen, der ved, hvordan man slår det her pjat herfra, er der så ikke nogen, der kan skrive det i en kommentar eller noget, for det irriterer mig gevaldigt. Så sparer vi bare ind på muren, og... Skal jeg nok gøre det, altså? Så er det sgu også vildt. Hold nu op, Maskud. Lad mig nu bare fortsætte. Ja, tak. Welcome everybody to mod Augsburg. Ja, ja, mit Steffen Schwurbel som dommer. Og vi spiller i Wien. Yeah, great to be here today. Should be a good one this. It's Augsburg we'll see today and they play. Jeg lige det der. Bayern Munich. Først smækker det kunne lave et langt træk forbi ham. Schwurbel is the referee. Schwurbel, et eller andet. Du er ikke løbt væk fra den jo for satan, det var dommer. Godt det der. Glød, satan. Ah, han tog den anden side. Ref, vi gjorde ikke noget, mand. Jeg skal lige vente mig til, at ja, jeg ikke har noget særlig meget rødt på trøjen, så... Jeg tænkte på, at jeg begyndte at tænke mig at prøve at lave lidt flere, hvad hedder det, ikke stikninger, men lange pasninger til mig selv, nu skal jeg, når jeg kommer op langs siden eller et eller andet. Ja, jeg tænkte, det kunne være en god idé. Også i forhold til problemet tit og ofte, at jeg er en mongol, i og med, at jeg er en mongol til at skille osv., så ja, jeg tænker, det kunne være en rigtig god idé at gøre det. Netop så jeg slipper for at bare skulle spille rundt med bolden, hedder det, løbe med bolden direkte ind i modstanderne. Eller, ref. Det klør, det klør. Selvfølgelig er det lige når man begynder at optage det, begynder at klø over det hele. Sebastian Rode, Bayern Munich, going well with the advantage rule applied. It could have been stopped for a foul. Det langsomt der. Came in with the challenge and the ball broke free. Alexander Esswein. Esswein. Det kan være en familie med i Øvrigen. Hold nu op med at være så langsomt til. We could be in. Here's the chance. And the goalkeeper has done well to stop that one. Spark. Ja, og ja, jeg skal også blive bedre til at sparke. Sebastian Rode. And the attacker coming away. Hvad fanden er det for en stadig? Signal given for Bayern Munich, it's their throw. Indkast. Problemet er, at jeg er umådeligt dårlig til. Jeg kan godt finde ud af fake shot, men det er bare ikke sådan noget, jeg er særlig god til at lige sådan gøre på kommando, nu skal det, så... Det er den selvfølgelig eneste, hvor vi ikke kan bruge den. Jeg kan godt finde ud af fake shot, finesse, jeg skal finde ud af, ja, det er bare lige helt præcis at vide, hvornår præcis jeg skal bruge det, fordi jeg er en mongol, så ja. Ja, sådan lidt små ting, altså, nu skal jeg det. Ja, jeg skal lære, men som, også, som sagt også, jeg har ikke, har sagt det, men... Ja, jeg havde FIFA 14, jeg havde spillet lidt FIFA World, og så havde jeg, som et ordentligt spil for World, synes jeg, i forhold til, rigtig FIFA-spil. Det er selvfølgelig også free-to-play, så ja. Men ellers, så hvad hedder det, ja, så havde jeg FIFA 14, jeg lige har spillet i hvad? Det er ikke været så meget, det har vel været. Ja, en måneds tid eller sådan jeg har haft FIFA 14, det var det mest for lige, fordi ja, jeg har ikke spillet det rigtige FIFA-spil siden. Jeg ved ikke lige, hvad det hed præcis, men det var i hvert fald tilbage på den 64, så... Så det er en del års, at tilbage i folkeskolen, så ja. Kom med den bold. Du kan takle mig! Flyt dig nu, så jeg kommer med op i løbet. Ja. Concentrate on matters in front of our own eyes. And that's the first goal of the game. It's 1-0. Bayer. It's with De Jong. Challenges for the ball. Nej. Jeg tror han ville komme ind til mig den ja. Han regnede åbenbart med for en gang skyld, jeg rent faktisk var i gang med et løb, og ikke bare stod og ja, hyggede mig. Jeg gjorde ikke noget! Dommer! Jeg ræb ham bare lidt i trøjen, mand.
Det gør ikke noget. No, dommer. No. That line of players edging forward. They shouldn't be allowed to do that. The referee's taken the right steps after the wall took the wrong steps. Kom nu i gang med det. Jeg er træt af at løbe rundt omkring ind i cirkler. Alexander Esvein. Good passing here. Tog mig lige det løb der. Jeg triller bare på plads igen. Jeg må også lade forsvaret håndtere det, for det er, som jeg har sagt tidligere, jeg hader forsvar, jeg gider ikke forsvaret. Så stille og ro på, drenge. Ikke alt muligt hastværk ting. Sebastian Roda. Du er for langsom til at lægge den, det der problemet altså. Det er så også det, at nogle af de lidt nogle gorillaer til at lægge den. Men det er jo også igen, det er selvfølgelig også svært for dem at sige, at jeg er helt præcis klar på, hvad fanden er, man tænker, at vi skal. Ja, jeg tager det. Alle andre scorer end bare ham. Jeg mistænker ligesom, det er simpelthen min skyld, men... 40 minutes played, 1-1. Prøv at chip den hen over det hele. He's looking for the cross. He's taking a touch from the player to go over the line. Rafinha. Så bare den læg, ikke noget. Played into the middle. Benzia. Nej. Benzia, han fandt det bare, der gjorde det der. Hold op. Ja, yeah. Det var ret med en mål lige før pausen, så ja. Så længe det ikke bliver ligesom mod, hvem fanden var det Hamburg, hvor det var, de scorede lige til allersidst. Eller, ref? Hvordan kan det nogensinde være frispark til dem? Eller har fordel til dem? Ja, læg det endelig den korte aflevering, så jeg vil lægge den langt op til mig. Og så spark den ud. Det var ikke godt, det der danse. Kun gul, heldigvis. Det var ikke lige for optimalt, skal vi ikke sige det sådan. Nej. Pause. Pause lige med pølse. Så det... Well, that has been a long first 45. So the referee's happy, the players are in position, the second half gets underway. Du skal jo løbe med bolden, du skal ikke stå så dum ud og vente på, den kommer ind til dig, din store gorilla. Nej, jeg gjorde ikke noget, dommer, no! Jeg gjorde ikke noget, dommer, no! Sorry, dommer. Ja, he's taking one for the team. Det var nemlig mit, det var med vilje, ja. Det var, jeg gav to en forhold. Bare ham, jagt ham bagfra. Montoya. Goal news from Freiburg. It's a goal for Freiburg. It's been scored by Karim Guede. A howler from the keeper who spilled a free kick from the left. And the ball dropped at his feet, giving him the easiest of chances. 51 minutes played. 2-1. Thanks, Alan. On to Müller. Så skal du bare løbe og fange den, og så skal du score, eller lægge den ind over et eller andet. Hvorfor skyder du den over mål, din store gorilla? Jeg fandt mig også oppe i bakken nogle gange der. Sådan til at ja, få lang løg over, som jeg også har sagt tidligere. Så, hold op med hivetrøjen her. Ja. Skal ikke have et gult kort. Skal jeg igen med at blive udvist i en kamp, hvor vi lige får lov til at komme tilbage nu. Altså, jeg vil godt have lov til at score, men det er lidt svært, når holdet ikke har styr på en skid. Så jeg tror selv, striker det er ikke meget, der skal løbe hjem. Fucking defend. Offside, kom så, dreng. Ja. Den sparer, han står fucking defensivt, og irriterer mig at se på. Here's Rafinha. By Munich, ready to bring on a sub. Robert Lewandowski. Ja, der kunne du selvfølgelig også lægge den i. Montoya. Great tackling technique to win the ball. Altså, når han sparker bolden ud.
It is a key moment in the match, really. And the manager here not settling for level pegging. He's going to try and do something to put his team into the lead. Here's Rafinha. He's going to cross it. That's when a defender needs a clearance, and it was a good one. Kan han nu have lidt pres på, så skal vi bare holde presset. David Alaba. Ja. Det er så ikke sådan, man holder presset, drenge. Fire. Kæft, det er godt nok en dårlig kamp længe, det her. Jeg skal nok lige hurtigt tage et lille træk med den, da den er stoppet op. Jeg fik da hjørne på den, så om ikke andet, så ja. Hvor, ja, hvad laver vi nu? Well, we're going to have a change now, and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front. He's got it away. Så får lige styr på den, får styr på den. Now Bastian Schweinsteiger. Well, they've definitely gone into a defensive mode now, haven't they, Alan? Well, it's a question of holding what they have now for this final. And here's the shot. The player gets in the way. He's made a great block. Pimp, what did I do wrong for me? Good link up. Well, he's been given the ball, really. He didn't have to do too much. And the shot's on. Well, he's lent the ball to it. And he goes for goal. There's still a chance. Nice. Ej, det er træls det der, mand. Ja, det er ærgerligt det der. Ja. Altså man siger, ja det er ærgerligt, men altså omvendt, så kunne man sige, at den kunne også gå ind, så havde det været fucking konge, at det lige scoret mål her med 13 minutter tilbage, så... Nu vil jeg bare godt have, at lige kom lidt kontrol på lortet, så ja, vi rent bare vinder den kamp her. Hvad fanden var det? Hvor den skud det der larm? Hold op med det pjat der næste gang. Næste gang du synes, du kan få en god idé, så lad være med det. Ja, det er lidt midt der, hvor der ikke er nogen. Kom nu. Goal news from Leverkusen. It's a goal for Bayer Leverkusen. It's been scored by Gonzalo Castro. A jinking run from out wide, then a rasping shot into the far corner. And he takes the shot. Well defending by the player. Jeg skulle lige tage træk med der. Ball with luck. Thomas Müller. Ja, men du måske lige lukke en smule der. Der var ikke offside eller noget, hold op. Kom nu, tid. Kampen er næsten gået, jeg holder ikke det her. Det holder simpelthen ikke, at vi kan vinde over fucking Frankfurt. Lewandowski, hold op med det pjat der. That's lovely. Ball with luck. Rafinha. He's gone for goal. Nej! Ikke nok skru på den. Skal lige se, hvor meget den er forbi. Ah, hvor er den tæt på, mand. Den går igennem stolpen og alt muligt. Og ref. Jeg kan også se meget af 6 skud på mål, altså. Så kan godt være, det er dårligt, jeg kan skrue endnu, men... Ja. Det er så lidt noget pjat. Noget pjat, blev der sagt. Vi er sure og skuffet. Kom nu, Dante, hold op med det pjatteri der. Hvad fanden var det? Nej. Ja. Hold kæft, det er kongetime det der, mand. Det er så vigtigt. For satan, Müller. Hvor er det vigtigt det der. Det er så fucking vigtigt. Det har sgu hellere været mig, vil jeg sige, men det er så vigtigt. Jeg kan ikke lige se den igen, den kommer ind der. Så jeg lige vil få fat på den der og få den ind. Og så kommer Müller så derude og ja, pakker den over. Jeg når så heldigvis at dukke mig. Så jeg ikke reddet den der, kunne fucking være konge, hvis jeg reddet den der. Og så ved vi altså, om de går op og scorer. Pus. Hvorfor han kan ikke passe den? Nå, fuck it. Kampen er slut alligevel.
det er ikke optimalt. Det er, ja, jeg er ikke tilfreds i hvert fald. Men ja, min skud var det i hvert fald inde på mål i største nærmest. Så. Ja, vi vandt. Det er det vigtigste, så ja. Javi Martinez er tilbage. Ja, ja. Fortsæt næste gang. Hvad ser jeg med der? Nå, det, jeg cutter lige ind til at... Ja, vi er en kamp igen. Så er vi tilbage igen. Vi er kommet igennem andet transfervindue, så altså vintervinduet, så kom til 7. februar nu. Ja, jeg fik ikke lov til at spille nogle kampe her i et stykke tid, blandt andet pokalen også, hvor vi lige har tabt til Schalke. Schalke tror jeg det var. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror det var Schalke. Vi tabte i hvert fald 2-1 på udebane, så ja. Det er det, er, det er der ikke noget at gøre ved. Sammen med Lewandowski op foran, jo jo. Og jeg er bare i farten dårligt, og det næste dårligt, som jeg fandt, det var Rafinha på 77. Jo jo. Jeg synes ikke lige på, om det går pissamme godt, men jeg, som man kan sige, jeg har selvfølgelig også valgt at sige nej til, hvad hedder det, nej til, til at blive lånt ud eller solgt til andre klubber, så ja. Jeg vil være i vejen og hygge mig med det, så. Så ja. Det er selvfølgelig et valg, jeg selv har taget, det der ikke så meget diskutere. Stuttgart, oh nej. Jeg er bange for Stuttgart. Vi er mindst tilbage i vores egen trøje, så ja. Satisfied, everything's okay, and off we go. Throwing for Bayern Munich. Så ja, nu må vi se, hvordan det ender det. Pjatter, jeg der håber på i hvert fald, at jeg får spillet mig en plads på et tidspunkt. Desværre for mig, jeg nu skal sige, så har der ikke rigtig været nogen skader i, hvad hedder det, i angrebet i godt stykke tid. Det har mest været danser og burde tænke, der har været skadet her på det sidste, så. Montoya, can he turn away from the challenge here? Ref, hold nu op med det pjat. Bastian Schweinsteiger. As for Bayern Munich, it looks a banker. I think so, but shocks on coupons do exist. Might this be one of them? Gentner. Montoya. Det skulle løbe, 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 løbe. Thomas Müller. Hvorfor skulle den hen til Müller først? Eller hvad fanden det var, I lavede, altså? Hvorfor kunne du ikke bare lagt den direkte ind til mig, mand? Jeg lå fucking perfekt i et kongeløb. Montoya. Ja. Hvis jeg ikke kunne lykkes at komme igennem. Jeg ved ikke egentlig, hvorfor jeg blev med at prøve det, for jeg ved godt, jeg ikke kan. Så det. Jeg vil sige, der er også kun spillet 12 minutter kampen, eller snart 13. Nu skal vi bare ikke have et mål. Nej. No, no. Kom nu på bolden. Tak. Jørgen, ja, så ved vi godt, hvor det går hen. Hvorfor skal jeg stå og dække bag stolpen? Jeg hader at stå. But he doesn't want to do that. He's turned down the chance to go and play for another club, even temporarily. Yeah, it's that whole situation where the club doesn't mind that you go, but you don't really want to. So, and he goes for goal with his head. Hvorfor skal du Thomsen væk på den måde, altså? Hvis jeg kunne leve med det, hvis der stod nogen deroppe, men når der var masser af spilmuligheder, så jeg kan ikke se pointen i det der. Det var bare åndssvært at smide bolden væk på det der. Ja, jeg synes, det er lidt træls, at de gør det der. Altså det, ja. Jeg kan forstå det, hvis det er på lavere sværhedsgrader, at de måske ikke finder på det, men her der synes jeg, det er træls at se på. Nej, jeg vil ikke have den. Det var en goalscreen. No, ikke nu, ikke nu. Good vision to be able to switch the play there. Nej, nu skal du ligesom holde på den nu. Godt det. Signal given for Bayern Munich, it's their throw. Så det. Now, Rafinha. Skal I bare lige holde styr på det, Rafinha. Well, that's wide in the game here, and they've got it to the wide man well. Here's the shot. Forbi mål og alting, og ingen mål, man kan røre den nu. Næste kamp, hvorfor skal vi sige den? Nu er det godt nok interessant at se. Det er ikke meget til for. Men det er meget fint, de gør det, fordi virkelig kommentatoren også kan finde på at sige, at i næste runde skal, whatever, bare en City Silkeborg eller noget. Ved et eller andet bestemt hold. Indtil den anden ting, der også irriterer mig, det er, at AI'en ikke kan åbne øjnene og selv se, om når jeg går i løb, om der er spillere i vejen for mig, eller om, ja,
Jamen, de bare kan sparke den flat op, og vi så skal, ja, vi skal løbe den, eller bare sparke den flat op. Det er ikke sådan en som den der lige før, hvor jeg bad ham om at sparke den op til, men der skulle han jo bare sparke den højt, eller bare lagt den. Undskyld. Skulle han bare loppe den hen over det hele, jo, i stedet for, ja, i stedet for bare at sparke den flat direkte ind i fødderne på dem. Nu får nu fat på den bold. No, no, no. Nu, kom nu ud i om. Ref, en eller anden hold nu røg. Nu vær med det der. Du, ja, hvor spat er det forsvar nogle gange. Det er virkelig lidt pinligt at se, hvor så dårligt forsvaret er. Altså, ja. Jeg forstår sådan lidt, fordi Bayern har, altså, det er sådan, det er som om de bare har gjort, sagt, at Bayern ikke må kunne noget i det her spil her, synes jeg, i FIFA 15. Fordi i forhold til sådan, som jeg har set dem før i tiden, altså i andre, i FIFA 14 for eksempel, og også for den skyld også, hvordan spillerne var i FIFA World. Hallo, ref! Good cold. Altså, jeg synes for eksempel i FIFA 14, og synes jeg, at Bayern var meget stærkere i det forsvar. Altså, der kunne man godt spille med den tremandskede, de også gør i, ja, virkeligheden lige for tiden. Og stadig rent faktisk have en chance for, ja, holde den nogenlunde clean sheet, i hvert fald vil jeg sige. Men jeg synes godt nok her, jeg synes godt nok, de sejler rundt i forsvaret tit ofte, altså. Og det er jo ikke ligefrem, fordi de er sat på beginner eller noget mystisk, altså. Det er jo ikke, fordi de er på den åndssvage sværdesgrad. De er jo professionelle, så ja. Det er det, jeg synes er åndssvagt. Det er lige for, jeg vil mene, jeg kan spille bedre forsvar, end det de gør. Og ja. Jeg synes, det er lidt irriterende at se på, men sådan er det jo. Kom nu med den bold. Spark nu. Så ud og klæde den. Godt det der. That's a real tussle for the ball there. Montoya. Roush. Shit. Det kan jeg fatte ikke lige, han skulle lægge en stikning med frem der. Away team that have come here in very good fettle. 11 points in the last 5 league games. Yeah, they've got a good spirit about them and they've certainly got good character in this side. Hjørne, perfekt. Det kan godt være, jeg ikke lige får den højeste til at score på hjørne, men så har vi så mange andre gode spillere, der kan gøre det, så... Så jeg så ikke lige bare nogen sådan åben scoringsmulighed på den der. Dårligt, jeg er ikke høj nok til at komme op til den. Jeg er lige skudt off-side den egentlig. Now, Rafinha. Now Bastian Schweinsteiger. He stopped the opposition, gets the ball out of harm's way. Et nyt indkast. Vi kan nå det før tiden går. Now Rafinha. Thomas Müller. Müller. Få den nu ind over midten, et eller andet. Here's Rafinha. Müller. Hør nu efter, hvad jeg siger. Når jeg fucking beder om bolden, så skal I fandme også give mig den i stedet for at sparke den rundt ud mellem hinanden, Rafinha og Müller derude. Det kan ikke trælse at se på det der. Kom så. Well, the action resumes now with Bayern Munich at the start of the second half. Hvad fanden er det for en sted at ligge? Jeg var lige bange for, at jeg miste bolden der. Det ville i hvert fald være lidt noget pis, hvis jeg har misset bolden. Nej, jeg skal ikke sige det sådan. Montoya. Ah, nu kan vi få den helt ind. Gentner. Raus. Raus. Ej, jeg skulle lige prøve et lille trælskud. Det er i hvert fald indkast ham igen, altså. Så det... Now Bastian Schweinsteiger. Montoya. Ej, så skal I være klar på den, mand. Gentner. Larm for helvede, du skal høre efter, når jeg beder om at få bolden. Substitution now for the home team. Ah, kan ikke nå fat på den der. Problemet, jeg synes ikke, jeg er hurtig nok i forhold til, hvad jeg synes, jeg bør være med. Det er selvfølgelig også, fordi den pro-club spiller jeg eller spiller med, som er cirka sammen. Kropsbygning og alting størrelse som ham her. Han er, hvad hedder det, lige
Hvad fanden er han? 3-84 overall, hvor jeg kun er 67. Og så bruger det. Så er de sikker. Så ud til kanten. Ja, så kan jeg selvfølgelig ikke tage med, det er jo klart. Bastian Schweinsteiger. Müller. Keep it from collecting. Ja, kommer til at løbe lidt skævt der, fordi jeg lige fik et forkert touch på min controller. Så skal du score. Ej, hvad er det? Jeg må godt sparke som problem. Det må du fandme ikke. Crystal Air, jeg skal fandme ikke være så dårlig til at sparke. Ud med Lewandowski og Pizarro, jo. Problemet er egentlig, jeg vil godt have lov til at score noget mere, når man skal sige, blive noget bedre. Så ja, så rent bare skal vinde mig en fast plads på holdet. For det ville sgu da være dejligt. Fordi jeg synes, det er lidt... Ja. Selvfølgelig kan man sige, at det har været smart, hvis jeg startede en eller anden lille dansk Superliga-klub, eller whatever, eller andet, hvor jeg stort set højst synes, at hvis jeg starter med samme rating 67, eller hvad fanden jeg starter med her, så kan man sige, om ikke andet, så vil det i hvert fald være, hvad hedder det... Så vil jeg højst synligt i hvert fald, hvis jeg startede i Silkeborg eksempelvis, så tror jeg faktisk, at jeg vil være den bedste spiller på hele holdet, så. Hvor det klør. Men altså, ja, jeg synes, det var lidt sjovere at starte i Bayern nu også, hvor jeg selv ja, holder med Bayern, så. Hvor meget var den lige forbi mål? Ind i sinden igen. Arrrr, det var faktisk ikke engang så meget igen, synes jeg. Det kunne have været værre. Men stadigvæk, altså ja, jeg skal fandme til at blive bedre til at score. Nu kan jeg selvfølgelig sige, jeg spiller ikke så, i pro-klubben, der spiller heller ikke som striker, der spiller jeg som, hvad hedder det, ja, wing ting. Midtbane, og ja, venstre midt slash wing. Oppen, det går langsomt. David Alaba, could be dangerous. Ja, så læg den endelig midt del, når ingen er så bedt om det. Der er ingen af os, der kan nå den alligevel. Arjen Robben looking for Müller. It's good vision to be able to switch the play there. Can he turn away from the challenge here? He's got to bend his run, I think, because that one was an easy decision for the offside on the far side. Okay, der var åbenbart offside. Jeg siger ikke, jeg er enig, men nu sad jeg ikke lige så meget holdt op med det. Jeg tænkte bare mere på mit løb, så. Vedad Ibišević. Here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen. Nothing to split the two sides. This is when you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal. They're looking for a hero here, this team. Well, the time for patient short passing has stopped, I think. Hvad skal det der til for, altså? Jeg kan ikke nå at fange den alligevel, jo din store mongolos. Seven more minutes to go. Der er kun 7 minutter tilbage. Du kan ikke bare gøre sådan noget pjat der. Hold nu op. Kom nu et eller andet med op og angribe. Altså, hvad fanden laver vores bar... Altså, hvad laver midtbanen? Så skal du passe det som striker, jeg skal rundt og fucking jagte bolden. Jeg gider det ikke, det der. Skal vi ikke blive enige om... Altså, det er en fucking 4-4-2. Hvor fanden er Müller og Robben henne, altså? Hvor fanden laver Müller egentlig hernede? Og Dante... Boateng? Så var det bare. Ja, det ligner Boateng. Jerome? Nej, vi skal ikke score nu. Godt klæret, og så skal vi bare gå klar til at komme afsted. Montoya. Oh, muscle's gone for that player. Ja, du kunne da heller ikke lægge den meget dårligt. Nej, så løber jeg skævt og grammer den, mand. Ellers kunne jeg fucking gå ind i en glidende på den der. Thomas Müller. Now Bastian Schweinsteiger. Schweinsteiger. Kom nu, de drenge, at vi er inde i tillægstiden. Vi skal altså lige score et mål nu, så vil jeg blive virkelig glad. Ah. Du kan ikke fløje kampen med, dommer! 0-0. Kæft, hvor er det uduligt, der mand.
One of the goalkeepers much busier than the other, but the game's ended level. Pizarro. Yeah, I mean that goalkeeper. Så selv Pizarro fik mere end mig. Pizarro var kun der, og jeg var over det hele. Det kunne også være, fordi jeg nogle gange har det med at løbe ud på, med ud på vingsene og bare dække op, og det er sådan set ikke min plads, så ja. Nå. Se, jeg får heller ikke lov til at spille næste kamp. Men ja, jeg cutter den i hvert fald her, så ja. Vi ses i næste episode.